Bitches! Prøv lige igen. Nigga. What the fuck? Er hun ikke køn? Christine, hun er meget køn, er hun? Jeg er Kiras køn veninde. Jeg er den kønne af os to. Hun er den intelligente, jeg er den kønne. Jeg tror, det er omvendt. Det tror jeg faktisk også, du ikke er særlig intelligent, skat. Mere køn. Mm. Det kan man altid bruge til noget fra. Ja, så bare... Walla, jalla! Yo, man! Hvad siger du til mig, man? Skal du have nogle slag, man? Fuck, man! Hvad fuck tror du er, man? Man! Hey! Hold me for bros, dude. Don't fuck with me, huh? I'm gonna paint you in over the eyes, you know? And then I'll make you look like a fucking chick, dude. Like a fucking chick, dude. Dude, you wanna see what I'm wearing? These shoes, like all stars, pants with this, like